Mød Rasmus. Rasmus har en mission. Rasmus vil tappert tilbagelægge strækningen rundt om USA på sin kontorcykel på kun 6 måneder. Kan Rasmus gennemføre før sine konkurrenter? Holder cyklen. Der er kun én vinder, og det er i hvert fald mig. Og så er der en, der skal betale for udfordringen, når den skal afregnes, og det er ikke mig. Mød en mand, der påstår, han er i sit livs topform. Ja, det blæser lidt min ende. Det beklager jeg. Hvad? Nej, jeg er ikke udenfor. Jeg kan ikke slukke for det her ventilation, så dør jeg jo varme. Ej, det må du leve med. Så må jeg ringe tilbage senere. Vi tælles. Hej. Rasmus har taget konkurrencen meget alvorligt og griber enhver chance for at hoppe på cyklen. Er du snart færdig? Hvad? Er du snart færdig? Ja. Øjeblik. Jeg mangler lige 5 kilometer. Tålmodighed. Hvad så? Er du snart færdig? Ja. Så er det plads, hva'? Ja, tak. Er Rasmus gået for vidt, eller er der tale om en midtvejskrise? Og er det i virkeligheden slut med at cykle på toilettet? Følg med i næste afsnit af En mand og hans cykel.